land i sorg. Kongen er død. Regering og rigsdag, administrationens og militærets højeste kom for at bevidne deres deltagelse. Og fra hele landet gik folkets tanker til kongens borger på Amalienborg Slot. Få dage før kong Christians død havde kronprinsen overtaget regeringens førelse ved et kongeligt dekret. Det sidste dokument, kong Christian satte sit navnetræk under. En tidlig morgen ved det første solstrejf gled kongeflaget på halv over Amalienborg, og kongefanen førtes over slotspladsen til Frederik den 8. palæ, kong Frederik den 9. residenspalæ. I statsrådet havde kong Frederik anmodet Knud Christensens regering om at fungere videre, og om eftermiddagen kørte kongeparret til Christiansborg Slot, hvor den nye konge for første gang i slottets historie blev proklameret af statsministeren for folket. 10.000 havde samlet sig på slotspladsen og i de tilstødende gader, men ingen hyldest eller hurraråb hilste kongeparret på dets vej til Christiansborg. Stilfærdigt blottede folk hovedet i erbødighed for den døde konge, og som en hilsen til kongesønnen, der nu skulle løfte den tunge arv. Mens solen kastede slottets skygger over de tusinder, der ventede, gled dørene op, og landets statsminister trådte ud på balkongen. Kong Christian den 10. er død. Længe leve hans majestæt, kong Frederik den 9. Kong Christian den 10. er død. Længe leve hans majestæt, kong Frederik den 9. Kong Christian den 10. er død. Længe leve hans majestæt, kong Frederik den 9. Kongen lever! Kongen lever! Hurra! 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 Et tungt budskab er i dag gået hen over land og by. Min far, vor gamle konge, er sovet hen og har nu fået fred. Få har som han fået rod i det danske folk, og i denne stund bøjer vi os i dybeste ærbødighed og taknemmelighed for hans minde. Hårdest ramt af sorgen er min mor, dronning Alexandrine, som i 35 år stod ved hans side som hans dronning. Og vores tanker går nu hjem til hende på Amalienborg. Jeg skal nu løfte den tunge arv efter min far. Og jeg beder til Gud om at give mig styrke til at kunne føre hans gerning videre efter de gamle traditioner. Jeg håber at kunne gøre mig værdig til folkets tillid, og den tillid, som de nærede til min far, forbliver overført på mig. Jeg ønsker Guds velsignelse over alle danske hjem, over alle hjem, hvor det danske sprog tales og elskes.
hvor kongernes konge værne om vort ældgamle land. Med Gud for Danmark. Danmark leve! Og så var vildt. Vil vi to gå videre efter eksemplet, som vort gamle kongepar har givet os. Da kong Frederik den 9. og dronning Ingrid i åben vogn kørte tilbage til Amalienborg, hyldede folkemængden dem. Endnu tænkte mange måske på dem som kronprinsparret, som vi så dem, da de steg i land i København hin forårsdag efter brylluppet i Stockholm og blev modtaget af den gamle konge, men det var en hyldest til et kongepar, der hilste dem. Fra hele verden blev der givet udtryk for deltagelse i Danmarks sorg. Fremmede regeringer sendte repræsentanter, og England og Amerika sendte flådeenheder med æreskompagnier til kong Christians bisættelse. Dronning Alexandrine havde anmodet om bidrag til Frihedsfonden i stedet for blomster til kongens borger, og kong Frederik gav udtryk for de samme følelser ved at lade frihedsbevægelsens armbind i rødt, hvidt og blåt med det danske våben hæfte som eneste dekoration på Dannebrog over kong Christians kiste. Længe før højtideligheden i Christiansborg Slotskirke samledes folk på Slotspladsen og langs sørgetogets rute. Tavse ventede de, mens de danske og fremmede militærafdelinger tog opstilling uden for kirken. Til fods fulgte kong Frederik og tronfølgeren prins Knud deres fars kiste, sammen med kong Håkon og prins Georg, og efter dem den kongelige families mandlige medlemmer, det diplomatiske korps og de øvrige fremmede repræsentanter.
helt land fulgte kong Christians sidste færd fra Christiansborg Slotkirke til Roskilde Domkirke. Langvejs fra kom folk for at hilse kongens borgere i København og Roskilde, men også langs banelinjen, hvor toget passerede, stod mennesker med blottede hoveder. I den silende regn stod menneskemængden for at vise den døde konge den sidste ære. Hele folket deltog i den sorg, der havde ramt kong Frederik den 9. og hans hus.